Hej med dig. I dag der skal vi skaffe XP's og se hvor meget vi får. Nej, hvor meget får jeg se. Ja, det kunne være meget bedre. Det var lige, nej, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg er ikke så god til at improvisere sange. Det har lidt af min stærke side. Men i dag der er der simpelthen kommer nogle nye challenges. Ikke så mange som jeg havde regnet med. Der er den her, som er sådan en timer på, hvor man skal gøre damage med legendary våben, som så partisans på. Og så er der her stage 1 af 4 og 1 af 3. Men det er måske også, jo, det er måske ret nok. Der plejer at være sådan 7 challenges, så det giver 20.000 per. Det er måske ikke. Man bare kunne klare 2 af dem ad gangen. Det er lidt mærkeligt. Men man skal destroy mailboxes, som er sådan nogle brevkasser. Og så skal, eller postkasser hedder det vel også. Og så skal man find car parts. Der er muligt andet her, men det er så de der, som, altså det er sådan, sådan det fungerer. Den her, den er der åbenbart hver uge, som så forsvinder igen. Dem her, de bliver der, det er, det vil svare til ugenlige challenges. Så er de blå, det er punch cards. Det er samme som punch cards i hvert fald. Bare lidt andre, nogle andre challenges, end der var sidste gang. Og så de grønne her, det er, hvad hedder sådan nogle? De hedder daily challenges. Så men generelt får man bare mindre XP end sidste sæson, føler jeg. Og man skal i højere level for at få de sidste styles. De er jo ikke særlig pæne, altså. Hvis man ser hende her. Hvad hedder hun? Reese? Jeg ved ikke, om man lige udtaler det. Altså, det ser jo ikke pænt ud, synes jeg ikke. Lidt måske, men det er ikke noget, jeg sådan, har lyst til at grind så meget efter. Jeg vil gerne bare lige 100, og så se, hvor meget jeg kommer ellers. Fordi. Ja, hun er bare lidt ligeglad. Den er anden med Midas for eksempel, for han har noget tøj på også, så ser det ikke så mærkeligt ud. Så det er også en helt guld style til ham. I don't know, det måske bare mig. Jeg tror, jeg foretrækker dem, der var i sidste sæson i hvert fald. Men ja, ja. Vi skal skaffe noget XP, så lad os bare komme i gang. Jeg fik den der bug i går, hvor jeg, ja, hvor der ligesom viste, at jeg havde 0. Tænkte jeg, åh nej. Men det kom tilbage. Jeg fik det også lidt generelt en dårlig gaming dag i går. Vi spillede noget GTA, mig, Dengue og Versinger. Sådan noget heist. Og så, vi crashede sådan cirka 3 gange, inden vi kom i gang. Og så, da vi sådan var kommet i gang, og var blevet færdig med det ene setup. Så vi manglede at parkere en helikopter. Og så lige pludselig så parkerede Dengo i vandet. Og jeg tror, jeg tænkte, hvorfor parkerer han i vandet? Så fordi han internet, det er gået sådan en sekund, før vi var færdige med setupet. Og så bagefter, så kunne Versinger ikke join. Og det var lort. Og ja, vi skal have et eller andet parts, så ja. Ja, jeg spiller lige på den første challenge. Okay. 5.600 guld. Ja, okay. Jeg har kun 4.000. Og nu har jeg brugt 50 mere for. Jeg skal opgøre en sniper. Som en daily challenge. Så du ser en sniper, så sig lige til. Det er daily challenge i den sæson. Det er lort. Fishing, visit, made it. Okay. Sådan, at man skal have damage bestemte steder, og man skal, altså, ja, det her med, at man skal ind og opgøre en sniper, altså. Det kan man ikke klare i Team Rumble, det er pisse i det her. Nej, det er rigtigt. Alt, hvad man kan klare i Team Rumble, det er lort. Der var også en, hvor jeg skulle ind i Battle Lab og køre rundt på en eller anden dum bane. Altså, what the fuck? Nej, ikke Battle Lab, ved det der Party Rail. What? Holy shit, hvor skulle jeg ikke bede om det, altså. Kæft en parkering. Han cracked. Han død. Og han nåede lige præcis ikke åbent pengeskabet. Det var heldigt. dollar, big time. Og den sniper, den skulle jeg upgrade. Prøv at tage over til det der andet sted, der også kigge sig. Det er ikke så stort, det gør vi nemlig kan finde ud af, hvad det er. Men hvad helvede. De ligger vist det der hemmelige skin i aften, tror jeg. Jo. Jeg håber, at der skulle holde hjemme lige mig. Det er noget med, at der kom sådan noget gaming awards. Og der skrev de på Twitter, at man snart vil møde den nye hero. Hey, det er ham der med shotgun. Det her, han også skal være. Jau. Har du set nogen? Der er en carpart. Det er ikke der, hvor jeg har sat markeringen, han står. Altså, hvorfor er det noget lort, det her? Står han et andet sted. Står her omkring. Ja, det er jo så ikke her, hvor det er, han har markeret på mappet, så det er lort. Jamen, for helvede. Men ligger du på vejen? Hvordan ser det ud? Beskriv det. Ligger bare, altså, man kan bare se vej, som sådan smadrer en lille smule. Og så er der noget græs ved siden af. Jeg har 2 chokspladser, jeg ser lige inden vi dør. Ja. Fundet. Nu 2. Han gad ikke skyde. Det var ikke meningen. Hvad fanden sker der?
Så er de an. Nok. Charge, de gør så bare mere damage end sådan tag gør. Ja. Jeg stod ikke fed at spille med. Nej. Lad os bare ned og skade 40 og 40 og 40 og 40. Jeg sidder lige øst, tror jeg. Bygget den. Åh, ja, okay. Ja, big shield mere. Ligesom, han er død. Wait, han er ikke død! Men hvad? Han landede i træ. Gamer. Absolute gamer. Nej, han hoppede bare ned. Nå, han døde. Ja, jeg skyder ikke noget ved ham, så lige så kommer jeg og hører. Zoom, så hopper han bare ud over. Oh my god. Ja, det var, ja. Okay, fair nok. Spændende. Så det var 0 challenges, hvis vi er klar. Det var en god start. Nogle postkasse nakker, det kan jeg mærke. Ikke nytår endnu. Nej, men de render rundt med deres små satan, altså blå lyn. Gør man også det i København, eller i København, bare på Sjælland generelt? Altså sådan smadret postkasse midt i aften? Jeg vil sige, hele den måned, ja, den er... Ah, okay. Den er god. Jeg plejer at være rimelig med krudt. Jeg kom engang til at springe et fuglehus i luften. Det var ikke meningen. Ja, men det er jo sådan noget, der sker, når man lige leger med krudt. Det siger bum bum. Nej, men det var, jeg var ikke engang fuld. Jeg har aldrig været fuld før, faktisk. Nej, jeg sagde et fucking fuglehus. Nå, du sagde fucking fuglehus, du. Hvad har det gjort dig? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har et håb om, det er Nick E. skinnet der. Ja, sådan der. Crack. 15 damage. Skud op for resetting. Jamen, hvad er det? Du er for tyk, Saki. Spiser for mange pandegær. Ja. Yeah. Så skal være, der er nogen i Dirty, så. Ja, yeah, det kan godt være, der er nogen af de der. Ja, det tror jeg. For jeg har ikke set nogen af dem der, der sådan er ved siden af hus. Det er jo det der. Nej, det er en dørklok. Ja, mig. Hvor mange er du? Jeg har kun smadret én, tror jeg. Høj. Jeg mangler én. Jeg vil lægge party, Sesper. Min needs. Knocked. Dead. Ja. Kom på, jeg skal læse ind i midten. Ja. Kom lige på bordskassejagt, jeg kan godt stoppe det her. Der er en der. Hvad satan er det, joint? Yep. Hvor mange er en mere? Og den der. Okay, læse i bordskassejagt, de riftede. De riftede de over os. Wait, de er begge på mig, okay. Vi. Ja, det vil du glæde for, det er. Vi skal køre fra Steamy til Pleasant i en bil. Okay. Og så skal vi noget med en evidence. Caddy og Flushy. Flushy, der er det S. Wait, jeg har fundet det. Hvordan? Broken mailboxes. Ah, derfor, okay, det giver mening. Ikke. Åh, det er dig, jeg stopper med. Ej, det er uheldigt. Det er ingen i nærheden. Ja, hende her, hun dropper selvfølgelig en RPG, når man nakker hende. Det er det glemt. Så... Ja. I ved mig. Go, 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 go! Jeg håber, den tæller på dig også. Det tror jeg, det ikke gør. Nå. Så venter jeg på dig. I har det, fat. Skal vi lige tilbage igen, så? Men jeg synes ikke, at den er klaret. Jeg kommer ned med mig. Åh, nej. Jeg tror måske, det skal være en bil, der har været derinde til starten. Åh, nej. Jeg tager en køretur med. En gang til. Protect Target, LB. Det er altid dig. Helt. Okay nu, så du skal skynde dig. Go, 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 go! Nej, det skal da være løgn med det, jeg har taget alt. Fuck. Jeg havde bål, eller hvad? Nej. Fuck. Oh.
fuck man skal lede meget i de her challenges? Hvorfor kan man ikke bare... Jamen altså, hvad er det for noget? Ja, det er for meget. Og så nu, hvordan du sagde, vi skulle tilbage til Steamy for at køre en tur mere. Det havde jeg ikke lige regnet med, at vi kom ud i live. Nej. Om skyld nu i dag, Meta, altså. Nu, der pressede du ham jo. Så missede han. Jeg skulle lige mellem benene på. Cheater burn ending. Deres marker på mappet giver ingen mening. Åh nej. Nej, det er løgn. Go. Okay, de er smadret halvdelen af bilen nu. Ja, den er død, den er lige der. Kort næste. Ja, jeg bliver punteret. Altså, de der AI's, de skal bare brænde op i helvede, altså. Det er nogle hjul. Åh, den er hårdt sidste. Der. Der. Ja. Okay. Ja, markeringer i gaming. Nej. Nice. Kommer en anden bil. Er det din en? Nej, han døder mere. 8! Jeg ramte ham, er det med, kan? Jeg ramte ham 8, og den ærger ham. Hvordan ramte jeg ham 8 der? Åh, nej. Fucking Kobe. Åh nej, de har den her. Åh nej. Han skjold. Ja, ramte en, der får skjold. Han cracked. Ramte den. 1 HP. Jeg har ikke flere af sig. Han shockwaker. Han død. Det er min sniper, den der. Kan få nogle evidence. Ja, yeah, hvad vil det ligesom give mening her? Dorkhaus sagde du. Ja, altså det er bare et, det er bare et gæt. En busk. Det er en postkasse. Okay. Jeg tør ikke lige slå på den, for det hvis man kan smadre. Det kan man nok ikke, men... Så... Det er nok meget godt. Det kan man ikke. Okay. Nej, det kan man ikke. Hvis vi lige har manglet en postkasse i den første mission, vi prøver at nakke den der. Men hvorfor virker det ikke? Nej, ikke. Oh, nej. Det gider vi ikke. Om den. Ja, okay. Super. Åh, oh, nej. Yes. Ja. Yeah. Come on. Nice. Den til højre. Hvad? Det er gået i stykker. Jamen, det skal da være løgn, altså. Hvad med? Wait! Oh! Oh, det skyder... Okay, what? Insta-splode! Voldsomt. Wait, det er fedt nok lige at vide, faktisk. Ja. Og det er dig, der vi skal protect igen. By the way. Beskytter. Det er altid dig. Og op på bakken også. Oh, det snart er nogen andre. Alle har snipers. Oh, der er flere skud af det også. Oh my god, alle, det alle har sniper, altså. Kæft, der er unlocket mig, det her. Ja, for sådan en gavebod. Jeg skal næsten... Jeg tager hende der på. Hvad hedder hun? Nu skal jeg lige prøve hende der. Maeve? Vi skulle finde... Nej, der har vi fundet en klub. Vi lander i Holly. Der er nok også postkassen. Holly, okay. Der er nok også postkassen. Det er første gang. Rigtig lang tid, jeg har hørt Sakke sige, vi lander Holly. Det flere. Hvor lækker det går. Nej, lad nu være, mate. Jeg har ikke noget våben, jo. Du skulle lige være sød. Nej, det var han ikke. Wait. Oh my god. Hvorfor fanden vil du op og kravle rundt på dine skuldre, altså? Ui, ja. Bare jeg for at reboot. Lad det videre. Nå, der er en til. Jo. Det er ham der. Det er ham der, jeg på toilet. Jeg tror måske i den postkasse. Ja. Nej, der. Den kan du så ikke smadre, Jesper. Men. Jeg kan ikke synke, eller hvad? What? Du er godt. Okay. Lige lidt bedre. Nej, jeg kan heller ikke. Wait, jeg kan heller ikke. Nu kan jeg. Okay, det er lige sådan noget, man ikke kan. Okay, super. So bad. Det var fuldstændt der. Ja. Yeah. Ja, startede nok. Hvor er hende der tæt på her? En ovenover. 30. So much damage. Jeg spiller det. Okay. What? Okay, super. Ja, det er et nyt hold. Okay, ja. Okay. Yep. Goddag. Hvorfor du kan gemme dig, der kommer et nyt hold?
blev så også på det lidt uheldigt. Åh nej. Det er et andet hold, der opdager dig. Hvorfor? Alle ser dig. Ja, det kunne ikke ske. Det var så nemt at se, vi var en kæmpe stor strål af sand efter dig. Ja, det er forfærdeligt. Jeg prøver også lige at synge. Ja, men der er en vej i vejen. No pun intended med det der. Åh, fuck, det er egentlig mig. En, der løber lige foran. Jeg har 5 floppers. Der er en tilbage. Wait, what? Hvad syv chatten? Er det der, vi bare skal... Jeg går også ned, så går jeg til sniper. Var de under en bus, sådan en af de der små buske? Og så er der kommet en, så hopper de alle sammen op. Gå her lige her! Hvor der er han? Han gemmer sig henne. Hvad? Jeg bokser ham, han er herinde. Skøn dig, kom. Ja, jamen, vi skal... Okay. Ja, det er jo ikke fedt no-scope det, jeg ramte ham. Jeg pikker ikke ham. Han... Han havde krat i min RPG. Hvorfor? Nej, der er den nye sniper der. Og han skulle have melet dig jo. Han skulle have taget pikkaksvejen med den der. Åh ja, det skulle han have gjort. Så skal jeg skal bruge nogle af mine monitors. Jeg skal have den sniper der, kan man. Den er grineren. Problemet med den er bare, når folk hører, man skyder med den, så jagter de en. ja. Bring it. Åh, det er mig, der blev taget den her gang, Zach. Det er ikke dig. Oh my god. Han har en lille attack. Det er kraftigt ikke dumt. Og den kan vi lige upgrade til en... Det er jo ikke en charge. Jeg har en grøn charge lige nu. De andre får holdet, og så får han healet, og... Bare det, man har mulighed for at one-shot med en charge, hvis den er blå. Hvis man godt kan lide bare at hoppe ind i boxes, så er det taggen. Men hvis man er lidt mere tilbage, så er det nok godt med charge. Hvad er det, I skulle prøve at spille med charge noget mere? Det er en der. Han har skjold. Det er altid noget, der fuld ikke kommer med over i arena. Ja, men jeg synes godt, når man, altså, hvis man spiller arena, at de der, man så samler, at de så godt kunne gå over til sit total. I pops, eller bare normalt popling. Så. Jeg tror, at der i game her, der beholder jeg charts. Ja, det gør jeg også, når jeg finder en. Sidst, når man så har man måske 50, så går de tilbage og tager 2 minis, og så er de Og hvis man er rigtig heldig, så skader man 80, men så skal man også være meget heldig. Jamen, der er swap der lige på. Der er ikke swap der lige på. Er der ikke? Nope. Okay, så... Er det sådan ikke. Så man kan yeet sig op, og så tag den, eller charge den. Ja. Så om det er Nick A30 på en stream. Ja, han fik bare droppet alt sammen. Nej, det kan også godt være. Han var rundt alle steder i samme game, og fik alt. Han fik købt alle tingene i samme game. De der 5 våben. Og så blev han pushet ud i stormen. Beholdt ud i stormen. Og så kommer der en eller anden til sidst og nakker ham, da han har 50 mats. Og ikke noget healing. Og så lader han bare alle våbnene ligge ham, der nakker ham. Nej. Det går næsten ondt at se på. Ja, det gør det nemlig. Slip truck den der, tror jeg. Den tror jeg, det virker. Kan vi lige få vores 20 liv eller 15? Ja, men så kan vi lige teste. Nej, okay, det ligner en campingvogn nu. What the fuck? Hvad er det, han slår på? Der er der en. Den gør du slå på den en gang, der fik en texture fra en campingvogn. Oj, der er nogen, der fighter derinde. Nej. Han ramte 116 den ene. Jeg har kun set hans hoved, så jeg ved ikke, hvordan det kunne være headshot, men... Første stage er done, kørende. Nice. Okay. Yeah. Han har cracket ham der på os. Nok. Sikker. Nice. Ingen der bouncer ind os. Vi dør begge to i zonen. Altså, hvad er det for noget? Jeg får ikke engang rigtig lov til at bruge min shotgun, jo. Bouncer den. Anyway. Så er vi ikke nok tilbage. Ja, yeah, one shot. Med en pickaxe. Han kigger den ene vej, tænker, nej, vend op, blev pickaxe'et. Zone fight, zone fight. Det har en vist toxic loadout på den karakter her. Jeg kan høre de grine, så det, ja. Så tænker jeg, det er jokeren. Det er selvfølgelig rigtigt, Har Jesper den også? Nej. Wow. Så får vi ikke stacket Jespers smukke sangstemme. Nope. Kom, vi går ud og finder nogle disciple. Ja. Det er noget, ikke. Fik jeg RPG'en. Jeg ved ikke, om du bare får den med en akker. Nej, han er sur. Fuck, han er galt. Slap nu af, mate. Der er noget negativt. Okay, han dropper både en guld AK og en RPG. Okay, super. Der kan også være det der pengeskab i det der... Du skulle tage Chucks plads og nætte dem. Nå, nokket en. Ja. En du ramte os. Fragget her. Åh, jeg slår et der. Det var ikke meningen. Åh, der var sådan lidt attack der. Tak. Er der en, der er lige bag dig? Hey, det er Jesper. Dernede er der også. Hvad laver du?
Hvad satan Jesper, altså. 28. Oh. Oj, der er en der gemmer sig. Ja, Bloom. Super. Prøv at slå på den tank. Det bliver, ja. For mig gør det ikke. Nej, for mig er det en campingvogn. Den har den der RV-tekst. Ja, nemlig. Det er bare et lille stik. Du kommer ikke til at kunne mærke det. Det er warm-up til vaccinen her. Oh my god, det skal jeg ikke være del af, altså. Ja, pickaxe en gang. Åh, oh, forkert våben. Wait. Der er en guld tag. Nå, der er en tilbage. Han er ramt. Han er cracked. Han... Nej, han er nu en cracked, tror jeg. Okay. Jeg ved ikke, om han er cracked. Han er ramt 90, altså. Jam, Jan. Kom på. Crackle. Pickaxe. Hallo. Wow, toxic. Wow. Så kan vi også eventuelt, hvis det er, at det ikke er for langt væk, så kan vi, når vi har været i retail, så kan vi zipline til Steam, så kan du køre til pladsen. Ja. Du kunne også bare lande first job dernede, så bare køre med det samme. Det kan du også godt, og så mødes, hvis det er. Men hvis du dør, så bliver det svært at få fat i dit kort. Ja. jeg satser. Okay. No balls. Sådan. Ej, den mener ikke allerede, at jeg er lav på benzin. Jeg tror, du skal vælge en bedre bil her. Skal det være et hug, man kører? Nej, jeg tror... Ja, måske, vi ved det faktisk ikke helt. Mm. Ja, vi er ret til... Jeg tror det, fordi at min MK'en og jeg var frygt. Der er ikke noget værre, når man går i rumbling, og så er der nogen, der har de samme challenge som min selv. Det er, altså, det er simpelthen det mest toxic nogensinde, når man går fight efter airdrops. Ja, det er det, det. What? Det blev ramt gennem vinduet. Nej. Der er langt. Det er ret langt. Altså, det er en Lambo. Hvordan kan de ramme mig gennem vinduet? Okay, det kan vi godt nå altså, i. De er bag mig. Er vi det? Okay. Ej, nu finder de mig. Ja, men det... Ja, det er fint, jeg tror, vi er råd. Oh, det var ikke meningen. Ej, det er kratting med løgnet der. Jeg var slet ikke klar. Skew mission. Go, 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 go. Vi har det. Har vi en bil? Så kan vi køre til Steamy og Riz Jesper, så kan han køre til Pleasant. True. Eller en anden normal bil, men lige sådan en Lamborghini bare blevet skudt igennem. Det forstår jeg ikke. Control. Det kan jeg tænke over endnu. En bil! Og den har 5% tilbage. Ah, der er halv. Men hvis jeg sidder med den, så kan jeg hoppe ud og tank, hvis den går. Ja. Bare en fed farve. Ja. En banger, den her. Ja. Holy shit, en mormorøse. Dødødød. Det er utroligt. Fucking er det hurtig kit. Hvad for noget? Vi kiggede og ventede på sidste andet tidspunkt. Nå! Det ser bare fucked ud på et skamer, når man gør det. Ramte en 100. Ramte en vektor 100. Det ser sgu ud som om det gør lidt af til det. Ja, lidt. Og din nader også bare hjernedøft. Nokket. Wait, what? Han nokket sig selv med naden, så fik jeg killet. Wow. Super. Og min nader er lidt bedre end hans. Ja, jeg skulle. Wait, jeg sidder... Wait. Nå, kastede du bare en... Nå, okay. Ja. Jeg troede, at jeg sad og bandt en pust der. Ja. Jeg løb lige akkurat tør for mats, da jeg skulle sætte min ramme for at stoppe mit fald. Men så til min fald, der var der sådan en bouncer. Men så kom han så lige i ryggen. Og det lignede træ. Han nok! Det var i hovedet, det der, du. Kæft, vi er nogle gode sniper, mand. Ej, hvor er det lige til at køre på den, lige så vi kan ramme den. Ej, det er så prøv. En bouncer væk, der er skjort. Ja, det er sådan nogle maniac. Oh, yep, der bakker vi lige ind i ham. Han er meget stik. Nice. Skal der, man prøve at snipe også. Der står og kigger derind. Bare havde den der nye sniper, den tager med. Se om den her, den fungerede også meget godt, men altså. Nå, men nu kan vi tage det der bounty board. Hvad det vil lave? Sådan en der. Altså lige den her, så kan man nu skubbe. Det kan man ikke på den der. Ja. Yeah. Sidder inde i huset. Hvor er jeg på takke? Han har den der shotgun. Åh!
Skal vi lige have det connectet her, når det brænder. Nå, nej, det er bare den der fire ting, jeg har. Åh. Ja, hvor er det? Jeg glemte lige, der var en ekstra shotgun. Åh. Så er det lige meget. Ja. Så er mit skjold ude i... Jeg tager den for holdet der. Okay. Kan vi få den her? Selvfølgelig kan vi det. Når du det der? Shit, jeg havde ikke nogen. Nej, jeg havde ikke nogen. Jeg troede, jeg havde en bouncer mere. Nej. Hoppe bare ind i en væg. Hvor sådan en trap, der skete. Har du noget skjold egentlig, Jesper? Bare lige, inden jeg dør. Tak. Jeg kan blive smidt alt midt ud i zonen, for jeg skal have de der med. Nej, hvordan det her? Du kønne. Ja, det har Jesper. Hvorfor har jeg droppet den? Hva? Jamen, ja. Jeg har en speciel snak. Nej, vi har en masse snak, fordi man kan ikke noskope dem med den anden. Sæt, sæt. Ja, det var nice. I hovedet. Det var derfor, jeg tog den af sniper-sakke. Det var planlagt. Challenge 6000 damage. Jeg tror bare, den fortsætter, indtil man... Det kan man... Jeg er XP med i det, altså. Masser af XP. Jeg tror, altså, for mig der lige, den slutter på 7500. Det kan godt være.